Velkommen tilbage til GeoGebra. Vi skal nu til at undersøge, om omkredsen af en figur kan gøres mindre eller større, hvis arealet er det samme hele tiden. Og derfor vil vi prøve at konstruere nogle firlinger, som vi allerede kender i forvejen. Vi vil gerne igen have fjernet de her akser, og derfor trykket jeg lige heroppe. Nu går vi så op og finder polygonen, som jo er en firling, vi gerne vil have lavet. Det betyder jo så, at arealet er 4. Så har vi her en af de firlinger, der findes. En anden firling kunne være en, der ligner et L. Og det kunne jo også være en tredje af dem. Mulighed er, at vi bygger her et kvadrat her, hvor der også er en firling. Så var det jo før vi så på, hvordan vi fandt arealet og omkredsen. Arealet ved vi jo allerede, at det er 4 i alle de her figurer, vi har lavet. Det er kun 3 af de figurer, der findes endnu flere firlinger. Og så omkredsen vil vi gerne finde ud af. Vi vil gerne finde ud af, om der er forskel på omkredsen, når vi tegner eller laver de her figurer med firlinger. Der var det jo, at vi gik op i vinkel og trykker på længde, og når man så trykker bare direkte ind i figuren, så kommer der omkredsen af den her er 10, og at næste figur også er 10, og at den sidste, som er kvadraten, faktisk kun er 8 cm rundt. Så der kan altså åbenbart godt være forskel på, hvad omkredsen er af en figur, selvom arealet inde i figuren er det samme.